Hej, Thomas her fra Østjysk Maritime Hjemmehjælp. I dag skal vi snakke lidt om renovering af en gammel jernkøl. Og sådan en har jeg tilfældigvis lige her ved siden af. Skal vi kigge på den? Jeg er i gang med mit projekt B31, som skal totalt renoveres. Og jeg har slebet kølen så godt som jeg kunne. Og jeg kunne selvfølgelig godt have valgt at få den sandblæst, men vi prøver at holde omkostningerne nede. Så det vi skal til i dag, det er at vi skal til at få stoppet den her rustdannelse der. Og det gør vi med noget der hedder Bronox. Og det kan vi se på her. Bronox, det er noget jeg har købt i en helt almindelig butik til Hansen. Og det er simpelthen noget der stopper rust. Det er et komponent epoxyprodukt, som jeg har tænkt mig at give 2 lag af på de steder på kølen hvor der er rust. Så stopper det rusten, og derefter kan jeg arbejde videre med almindelig epoxy primer. Så jeg skal bruge lidt af det her. Det fylder jeg over her i, for jeg vil ikke penslen ned i. Og penslen selvfølgelig, og så skal jeg selvfølgelig have et par briller og nogle handsker på. Så det går vi i gang med. Det var første lag. Det var anden gang.